daglig fredagssatire på DR2. Hvor Lige på Kornet afprøver madrasserne i Storcentret. De kan vist holde til en del. Piger på prøveløsladelse kommer ud direkte i æteren. Ja, og det bliver et rigtig godt program, så. Normaler Weisse. Skal du have mere lær? Normaler Weisse. Scheisse. Birte Weisse og Lotte Heise skal se Normaler Weisse. I den frække fredagssatire fra kl. 21 på DR2.